Det er slik til jer. I spiser ikke slik, gør I? Hvad er det, I har lavet hernede i hallen i dag? Vi har spillet fodbold. Okay. Og vi har leget med nissehunde, man skulle lægge min lomme. Og så skal der være en, der skulle tage det. Og så skulle man tage det på hovedet og fange en. Wow, jeg spiller kram. Og vi har fodbold. Julemand. Ja, og vi har leget kæletrafære. Jeg spiller kram dernede og spiller nisse. Ja, vi har leget nissefanger, hvor man skulle tage en nisse ud af en. Ja. Og hvorfor er det egentlig, I rykket indenfor? Hvorfor træner I ikke udenfor mere? Fordi det er vinter. Ja, for ellers så skulle vi løbe i det kolde vejr. Ja, det gider man ikke rigtigt. For ellers så fryser. Og det er mega koldt. Ja, det er mega koldt. Jeg vil altså også prøve. Det var sådan noget med, at I havde besøg af nogen i dag. Der kom en lidt overraskelse. Hvem var det, det var? Julemanden. Julemanden! Ja, julemanden. Okay. Hvordan var det? Sjovt. Hvorfor vi fik... Vi fik slikposer. Ja, det gjorde vi. Okay. Jeg er fem. Jeg er fem. Når man spiller fodbold, når man er fem år, kender man så godt nogle af de der fodboldspillere, der spiller i fjernsyn? Ja. Hvem jeg kender I? Pernille Harder. Pernille Harder? Hallo, hvad er med? Jeg kender fodbold. Bare efter nytår, så er der ikke, så er der mindre end 20 dage til min fødselsdag. Glædelig jul og godt nytår! Glædelig jul og glædelig nytår. Vil du gerne sige glædelig jul og godt nytår? Glædelig jul og glædelig nytår. Tak skal I have. Og I var meget gode til at lave det. Tak. God jul. Vi ses, Gustav. God jul. Tak i lige måde. Vi ses. God træner hernede i uge 6. Yes. Der har været lidt hyggeafslutning i dag. Hvordan har det været? Det har været fantastisk. 20 glade unger. Det kan ikke være bedre. Hvis de er glade, så er jeg glad. Og besøg fra en hemmelig gæst? Ja, julemanden han kom. Nogle af dem mener, at han var falsk, fordi han er sortskæg. Jeg sagde, at han var blevet gammel. Men poserne de faldt i god jord, så super. Og hvordan har jeg, skal vi lave en lille afrunding på U6-sæsonen her? Hvordan har det været? Det har været fuldstændig fantastisk. Sidste år var vi 8. I år er vi 25. Vi har 3 hold meldt til. Og vi vinder lidt, og vi taber lidt. Men det mest vigtige det er jo, at ungerne de har det sjovt. Og det ser det ud til, at de har. Så vi er glade. Hvordan ser det ud her i det nye år? Hvornår starter I op igen? Vi har stævne i boarding den 7. januar, og så kører vi altså med træning igen fra 9. hver tirsdag kl. 17 her i Vestergade. Og hvis man har et barn i alderen 5-6 år, hvordan er det lige det her? Så er man velkommen til at møde op? Så møder man op hernede kl. 17 den 9. januar, eller også så ringer man til mig på 4064-2216, så finder vi ud af det. Okay. Alle er velkommen. Jamen, det er stærkt gode. Det er så rigtig, rigtig hyggeligt i hvert fald. Yes. Jeg håber, I har haft en rigtig god sang. Det lyder det til. Ja. Så får du lige sådan en der. God jul.